Kom bare Lyngby, klar for starten af Alve! Kom bare, kom nu! Spil rundt, drenge! Hold lige, Victor! Hold lav, Victor! Kom bare lige afsted, Victor! Arbejde, Olli! I står meget højt på os, Lyngby, så lad os komme op fremad. Kom bare, Kål. Kom igen, fint arbejde. Kom igen! Sander, Lundby skal ikke ligge to, Kom, så klar, gutter, kig op med den mand. Tag den med, Sander. Tag den bare med. Sander! Kom op bagfra. Kom, Victor. Stå tæt. Ikke med op. Olli, falde lidt. Godt. Oj, Lars. Kom igen! Gutter, flot spillet, Ejne! Ikke dejligt, Lars! Lars, vær opmærksom på, at deres midterforsvar godt kan lide at drive den op, hvis Olli er sat. Så du skal bare være opmærksom på at komme op og skyde op. Okay, jeg skal nok sige til. Ikke sådan her, Lars, ikke til dig. Så bare skyde op, hvis det er. Kun. Hey, kom igen, vi er klar igen, Ejne, vend op! Kun. Lars. Fint igen. Kom ind, Marius! Marius, du ligger for langt derude, når bolden er herovre! Rigtig fint trukket ind, Syv! Vær opmærksom her, gutter! Træk lidt over, de vil gerne sparke den ud! Kan lige, Sander. Må du bare meget spille modsat! Kom op, Pik! Nej! Træk ud! Ja, Stærk dig, mand! Kom, drenge, få til presset! Nej! Kom ikke på ham, vi skal vende det over! Ja, lækkert! Tag den med op! Det er Kralle! Kom, presset! Ja, sådan modsat. Ud af, helt ud, ja. Kom ud. Hej, mand! Charlie. Rigtig godt, Charlie. Bare kom under bolden igen! Ikke bang! Rigtig fint, skudt op! Lund! Ikke bare Jeg er bare bange for at lidt spille hånd! tilbage. Det skal være en distance, vi kan slå den over os på! Singer frem, Nick. Kom, skub over, Lars! Bang, der er klar for ham, der søger mellemrummet herinde! Kom, bare. Kom!
Olli, vær klar til det dybt. De står meget højt på os, Lindby. Lad os tro bagrummet, når vi får det. Vente! Skifte! Olli er der. Kom, afsted, Olli. Rigtig fint, Flyv! Dejligt, godt kommet op, Sim! Hey, Lyngby! Vær opmærksom på, hvis de står med et meget højt pres på os, så lad os udnytte deres bagrum! Ja. Kom vi fremad! Fald ned, Louis! Fald ned! Hold lidt på den, gutter! Spil lidt rundt! Kom, Kornby! Vende det derinde! Vend det derinde! Og så afsted, Olli! Olli, den er god nok! Fint spillet herinde! Kom den op til, så knap 5,5. Ja, det er fint der, Olli. Kom, vi skal være klar på midten. Se Marius. Ja. Kom igen. Fald ned, Christian! Find bællet! Fortsæt den her, holder. Charlie! Vi er nødt til at kigge op på midten. Bang og Pontus, det er godt, I bakker op for hinanden hele tiden omkring ham nier. De ved med det. Martin, vi kan trække den væk og stikke dem op. Bare læg dig foran træeren. Olli, du skal Bare læg dig foran, hvis der kommer en nedfaldsbold, Olli. Det er fint foran ham. Kom ud, mand! Og så er du klar, Olli. Kom! Olli, bare vente, Olli. Vente på de andre. Fald med, Marius! Læg af på skud, drenge! Du kunne også sagtens. Lav det for let! Vil du være på de også bare lidt igennem?
Kig ud, løb med ham! Spil den rundt, Peter! Spil den rundt! Theo, spil den rundt! Lad os forsøge at få bakken, trække lidt ned væk fra ham, hvis der er, så vi kan få det vendt. Kom igen! Det er jo fint, det er fint, du gør bare en ting galt her. Skal du bare komme frem? Spil med den! Bare så lidt til, vi går bare frem. Ja, okay. Conny! Lars! Bare kom under bolden, Lyngby! Bare kom under bolden! Kom! Bare kom på plads, gutter! Kom under bolden! Kom, Simon! Bare bredde, Theo! Kom, skib op på Theo, hvis der er! Okay, træk ind, Theo, træk ind, bare for en sikkerheds skyld. Du mister den, ja. Hvor kom du fra? Jeg har aldrig tabt en unge. Dejlig bold, Theo! Rigtig fint løb igen op! Bare skub ind, Theo! Offside! Ja, den er kæmpe stor! Så han kunne ikke se det. Du så det der selv, ven. Den var 2 meter. Synes du ikke selv, den var der, eller hvad? Nej, men det var tydeligt, det kan jeg fortælle dig. Nej, man må godt hjælpe ham en gang imellem. Bare træk op, Viggo. Træk op, træk bakken til dig. Hold på den, gutter. Prøv med dybdeløb, hvis der er kold. Bare dybt, Olli. Væk igen fra området. Kom igen, vis spilleren. Ind og stå kompakt.
Pete eller Kunby, en af jer ligge lidt som sekser, så vi kan få vendt spillet lidt. Bare falde til, ja. Kom igen. Ikke sige noget, Sim. Ikke, lad os køre den rundt. Kom, spil hurtigt, forberedninger. Ligan på midten. Sig noget, Sim. Ikke forberedninger, lad os vælge det. Dejligt bare. Jeg kan så trække ind. Kom vi nu. Ikke fint spillet, egen gutter. Lad os spille den rundt indtil chancen bliver størst. Lad os bare spille og få presset lige på i stedet. Kom op igen. Du har mav. Hey, den er fin, kom på plads! Det er fint, bare kom på plads, lad ham være! Falde lidt, Pete, kom ud! Hey, vær opmærksom på ham, Ejn! Vi skal forvente! Igen, mand! Kom, dreng! Kom nu, drenge! Hjælp ham! Godt, drenge! Simon. Ja, Gustav. Kalle, kom! Fint, kom op, drenge! Niklas, fald tilbage! Ja, kom nu! Ikke de langsomme om at komme på plads, Lyngby! Lad os bare få dem sat i gang! Olli, kom! Ikke længere over nu, Gustav. Bliv der. Ikke længere. Ikke der på bolden nu. Hold da, Christian. Det er Christian, der klarer det. Niklas klarer det hele. Kom, drenge, vi får spille op nu. Du må ikke komme helt over i siden. Ikke, hold, Lars, syng lidt dybere, Lars, syng lidt dybere, Lars! Ja, Theo, kom nu! Kom, Theo! Jo, ja, men der var kun Dy og Pete. Det var bare, Olli har bare ikke fulgt med ham. Træk lidt ind! Ikke kun vi falder lidt ind! Lars, vær opmærksom på, at vi tager den kort. Se på den rigtige side, mand! Hvordan? Kom, vær klar! Hjalte! Rundt der, vi skal vise. Kom bare videre. Kom, drenge. Midten. Så har vi den igen, Victor. Olli, vi skal have en dybdeløbsspiller! Ja, tak. Videre, gutter! Gutter, de står bare højt på os! Lad os udnytte bagrummet! Nej, gutter! Kom, tro på den, Lars! Videre med den!
Kom Sim, træk ind Sim! Rigtig godt, Niklas! Stærk hold! I skal jo vente på mig! Vi behøver ikke over samtidig! Han er god teknisk. Han er bare stor. Han er aktiv. Han leder ikke bolden, han laver ikke rigtig noget. Hjalte, vær klar på, hvis den kommer i forreste område! Pas på den, dreng! Kom ud! Væk! Vi er ikke varme, vi lader sådan nogen, eller hvad? Hold det frem, Det er ikke varme, eller? nej, men jeg skal jo også lige stresse ud, før jeg kan blive klar. Ikke bag det, vi skal bare bag det, så får du den. Hold i forrum! Kom, lad os bare få den hurtigt fremad, når vi har spillet igennem kæden. Vend op. Kom, Kondi. Jeg videre, Lars! Lars! Yes, tak, kom! Kom ind, Marius, kom ind! Kom ind, Marius! Kom igen! Lyngby! Lad os stå højt på dem! Ikke være klar, de må ikke spille den ud! Ikke, lad os stå. Vær klar på dem! Kom, vær klar, Olli. Vi skal være skarpe nu, hvis vi løber med et højt pres. Ikke, hvis de skyder langt, så trækker vi sammen! Kom ind! Ej, kan du være med at vinke, når den ikke er ude, mand? Godt, gutter. Sim er der. Op nu! Rigtig fint herude til gode bolde, vi laver i sidste. Bare træk lidt ind. For en sikkerheds skyld. Så kan du faktisk også have. Nu skal skubbe op bagfra, Potterbank! Kom igen, Nick! Ikke dejligt skift, Kløv! Lyngby! Hvis de vælger at sparke langt, så trækker vi os hurtigt sammen. Kom! Kort, så er vi klar! Charlie igen! Kig op! Charlie! Kom afsted! Kom afsted! Ikke falde, Lyngby! Falde, kort! Falde! Hold kæft! Ja, dommer! Kom igen! Det længere ud af, Niklas! Kundby, Pete, vær opmærksom på, at vi skal have manden hurtigt ud i forrummet her, hvis det er. Ikke, og så ellers væk, Kundby, så kommer Lars. Træk sammen, Lyngby! Så skal vi have stoppet over! Kom gutter, det er en god bold! Godt, lad vi videre her! Kom over, Ivan! Du ind!
Det er fint der, Gustav. Der er ikke tættere på nu. Hold afstand til Christian, der kommer ind bagved dig. Marius og Gustav Brun kommer en tur. Arbe, du rykker ind centralt. Jeg kunne godt tænke mig, at du skulle være opmærksom på, at han godt lide at dække rigtig meget. Jeg ved da, Mange. Gå ind, Remi. Ikke ned. Du skal ikke ned, Remi. Du skal gå ind. Stærk, Arbe. Fint nu. Hold på den her. Vent en gang, hvis der. Kom nu, Charlie. Kom Victor. Kom igen, vær opmærksom nu. Kom igen. Under bolden. Godt tilbageløb, Kortby. Kom under bolden, gutter. Victor, sørg for ikke stå på langt ind i mål, ikke også? Klar til at komme ud. Ja, jeg tror det. Victor, hvad laver du der nu? Kom nu, Victor, bare kom fremad. Olli, vær klar på bold herude, Olli. Drenge! Seriøst! Kom op! Kom igen! Hold lige, Victor! Victor, råb på! Kom nu. Kør den. Kom igen! Dejlig udservice. Flot fornøjelse herinde. Vi fortsætter! Kom nu! Kom bare, gutter! Fald nu ned, Malte. Du har afleveret. Theo, du skal ikke lægge op på 14. Træk ind på 14, Vig. Bare træk ind. Fremad! Fremad! Ja, godt, Remi. Bare spil ud. Vi behøver ikke at køre 100% frem. Vi er bare modsat i kæden. Vi skal skyde modsat i kæden! Hej, mand! Hej, mand! Spil lidt her! Tak, kom under bolden. Er du okay, Fjorten? Så rammer jeg op igen. Chill. Vi skal have småt. Godt arbejde. Hey! Til Christian! Kom, op! Kom! Lars, kom bare der. Nej! Kom! Hold den hånd, Bukke! Kom, Victor!
hurtigt, lad os få folk i boksen! Hold tyst! Kom nu over, Ikke bang og sind! I bliver bare tilbage! Det kunne være dejligt, hvis man Ikke, men en mand foran ham, en mand bag ved ham! Sind, du er bare bag ved ham! Nej! Kom nu, vi skal have bolden, drenge! Ja, nu lige. Du bliver nødt til at løbe, ikke også? Ikke tage den ned fra. Kom nu, Charlie! Attitude, mand! Nej, tag det roligt. Mærk, Malte! Bare træk ham lige offside, gutter! Til Lars! Kom nu, vent første gang. Det er fint, bare få det vendt, gutter! Tag med det, Theo! Nu! Hold den Morgan! Kom! Bare driv den næste gang, Theo, indtil der kommer en Kom! på dig. Gutter! Giv 3 point! Bare sind! Bare kom i alle! Kom igen! Kom under bolden! Stå stærkt! Husk vores aftale, gutter! Stik han ud til Malte! Så står alle sammen derude og venter på, at du spiller overlæg. Kom nærmeste mand! Presser! Remi, fald nu tilbage med det samme! Olli, husk nu at hjælpe Theo! Godt, bare vent. Rigtig fint. Forbered jer, gutter. Det er bare at falde ned. Det er bare at falde ned. Stjerne Kundby. Hvordan Kundby? Stærk, drenge. Stjerne Kundby. Nogen. Vær lidt opmærksom på bagved dig, Simon. Bare lidt op. Niklas, du bliver nødt til at falde ned og så tilbage. Kom op. Rigtig fint, bang! Hvor de snakker sammen dernede.
Det er fint, det er Niklas, tæller på. Kom bare! Det er sgu, der kommer under bolden. Theo, bare træk lidt ind mod de andre. Bare vær klar, gutter. Lokke. Ja, Olli har skåret den. Kom! Oj! Skide godt, Christian! Kom under bolden. Kæmpet, Vilas! Vilas, opmærksom ind på midten! Og 16, ja, fint! Kom igen, Charlie, udgangen! Ned fra modtag, skub ind, Remi! Kom her! Kom ind! Vend! Kom bare, kom by! Så går vi 5. gear. Kom nu! Bare højt på den, kør den rundt, kør den rundt, på berøringer. Det kan være, du kan komme i et overlap. Fint, Vilas! Du skal falde længere ned! De må gerne spille tilbage til deres værste mand! Kom ind, Niklas, kom ind! Fantastisk løb! Kom under bolden! Kom bare nu, Lol! Kom igen! Kom sig! Nu! Olli! Kom igen! Fint spillet heroppe! Det er rigtig fint herude, Sil. Kom, vi er i gang igen, Lønby! Vilas, falde lidt ind på midten, Vilas! Holsus! Vær opmærksom på, at vi vil gerne have Vilas eller Kumby ind omkring midten. De må ikke begge to trække ud i siden. Vilas, vær opmærksom på, at hvis Kumby er oppe, så bliver du nødt til at falde lidt ned. Simon! Ace! Nå, falde Lønby! Falde på! Falde på! God bold, Christian! God bold! Christian er super! Hey! Bagkald! Hvis der ikke er pres på dem, så bliver vi nødt til at falde noget hurtigere! Fortsætter vi sgu! Kom så, drenge! Hey, ellers så må vi stille en mand foran bolden, så de ikke kan sparke i dybden med det samme!
dreng. Simon, hvor spiller I bagsiden? Du må gerne spille den i oppe. Simon! Charlie, fald lige på meter tilbage. Godt, nu gør han bare. Det var os. Lad os nu gøre det. Bare kom lidt på området. Vi kører det færdigt, så stille. Den var fandme lige den der, du var. Nej, det er hurtigt! Hey! 4 mand! Tæt på! Tæt på! Victor på den anden side af ham! Og så ind, ja, lige præcis! Venstre! Klar til at følge op nu, drenge! Ind til bakken! Væk! Kom igen! Vend om, drenge, vend om! Lille Sekundby, vær nu opmærksom på det der bold! Han kan ikke få den der alligevel. Gå ind og hjælpe. Lad til venstre, skub over! Det er nogen videre frem! Fuck, nej! Kom vi, prøv at sætte dig! Løv! Løv, støtte! Løv her! Hallo, mand! Ja, godt, tak, dommer! Frispark! Ja, kæmpe frispark. Godt så! Simon, kom her! Simon her! Simon! Bank, træk lidt ind, bank for en sikkerheds skyld! Igen! Theo, kom ind! Halle! Frem igen nu! Hey, bare kom under bolden! Kom igen, gutter! Du skal lave en lang op til Charlie. Løb til Charlie. Løb dybt, Charlie. Der er masser af plads. Kom igen! Fald! Kom igen! Det er lige meget! Kom under bolden! Ikke falde, Theo! Falde! Viggo, falde lidt! Du vil spille direkte op på Charlie. Så er vi klar, kom! Kom under bolden! Bare tro på den, Konby! Eller også spiller han på. Ham der har taget. Godt, Mark! Vældig stærk! Kom igen, så rejser vi os op! Fald nu! Fald Remi, bare fald ned! I stedet for at gå på! Ikke hvis nu. Du bliver længde der. Hvis vi hurtigt vinder bolden igen, så skal du være klar! Men kom ind til Remi! Godt, Markus! Afsted, Charlie! Charlie, lav løbet ud bagved! Hva? Kommer vi skifter en gang?
Simon! Kom, løb kuglen hurtigt, gutter. Bumperænger, masser af løb. Fint, Simon. Theo! Theo eller Kløv! I bliver enige om det selv, drengene. Det ligger lige til venstre benet. Hey, Vilas kan også være med især. Hey, I bliver bare enige om det, Theo, Kløv eller Vilas. Theo. Højre! Vilas, han vil højre! Hallo, gutter! Jeg er rigtig klar for at løbe ud der. Får du lige sådan en følge op? Så får du sagt, at målmanden står helt væk over i den lange mand. Ja. Sander! Theo, Knaldsen! Vi skal ikke kugle frem med bold. Ja, men bare prøv. Ja, men hold nu op. Det er ikke gyldigt. Det er ikke noget med dig at gøre. Vi skal bare den frem. Fortsæt, kom nu, Moe. Hvad nu? Sådan. Jeg har et kløv. Fint spillet, Ejl Lønby!
Holde bolden hurtigt, kom! Vi er for langsomt til at komme under midtbanen. Det er godt. Dommer, kan vi skifte en gang? Det er godt. Victor! Lars, du ryger ud på en venstre kant. Nogen, gå ind ud som 10'er igen. Så arbejde her. Ja. Ser ikke også faktisk? Jo. Vend det hurtigt, kom! Kom igen, Lønby! Kom igen! Simon! Hvis du var en modstander, så kom han der kæmpe stor, og så gjorde han lige siden der. Nej, så var det omvendt, da han lavede den ind imellem. Gjorde han? Ja, så han lavede den med venstre først, så kløvede der. Så foran. Kom. Kom offsiden, Vilas, kom ud offsiden. Kom igen, vær klar, gutter, kom under bolden, kom! Kom, vær opmærksom med det samme, Lønby. Skub over. Vilas falder bare ned i sekserrollen. Kom. Du skal bare falde ned i sekserrollen, som du gjorde helt rigtigt. Ja. Nogen. Jeg var ikke heroppe. Bare falde under bolden, gutter, kom! Rigtig godt, Christian! Rigtig god fordeling der, drenge. Godt spillet op. Og nu er der råbt på mig. Og der er Christian. Mario. Og der er der råbt ud før. Martis. Pontus! Ryk! Simon! Bang, træk ind, hurtigt bag! Theo, træk ind, Theo! Hey, Kalle!
Kalle her! Dreng, I 2 mand i frosten ud. Kom under bolden, gutter! Lars trækker lidt ind, Lars trækker ind! Sat der! Kom bare nu! Imod! Dommer, vi må også gerne skifte en gang! Sådan var det, jeg sprang. Bare kom, Kløv! Vilas! Du rører ud på højre kant! Simon! Du kommer ind på midten! Midt! Bare kom på plads, Lønby, det er fint nok! Rigtig godt, Ejner. Godt tænkt. Hej, Mugge! Olli har sporten. Kom, god presbold! Kom, skum op! Rigtig godt, Hey, Pete, læg lidt mere ind i vores mellemrum, Pete! Falde lidt, Pete! Olli! Sådan, Olli! Simbo! Hvor langt er det dybt? Sidste 6 minutter her, Lyngby. Bliv nu ved! Bare skub op, eller undskyld, bare træk op. Ikke, altså når vi skifter side, så bare begynd at blive fred. Ellers vær klar til at løbe dybden her, eller Vilas. Ja, okay. Kom igen! Kom nu, kom nu! Ja, vi kigger op, Mario. Vilas, prikke nu! Bare kør, Vilas! Kom nu!
presset nogen! Kom under bolden, gutter! Pete! Falde lidt ned mod sekseren. Jamen, det er fint nok, vi skal bare beskytte det rum der. Det er fint nok, Pete! Det er fint nok! Videre ud! Rigtig flot, Lønby! Oj, hvor er det fornøjelse. Kom igen, Lars! Kom igen, Vilas! Fornøjelse, bliv med herinde det sidste! Vilas, en fornøjelse herude. Du vender det på det rigtige tidspunkt. Kommer med i boksen, det er rigtig flot. Må det lige skyde en ordentlig af, drenge? Vilas, bare lad den ligge. Bare det er fint der, Vilas. Ikke med tilbageløb. Skub over. Bare skub over, gutter. Simon, tag seksområdet herinde. Pete. Ja, kom her, Pete. Så er vi klar. Så skub op i pres, Pete. Du rykker op på 5'eren. Vilas, skub op, hvis det er, de skal på. Hov, vi skal have en ind i seksområdet, gutter. Kom bare, gutter, de sidste par minutter, Heine! Lad os lige give Vilas en passe. Kom igen! Kom igen! Åh, der var de også nogle små. Se hvor smukt. God presbold! Kom, falde lidt, Vilas. Træk lidt ind i banen og falde. Du er fint presset, der er ingenting! Theo, træk lidt ind!
gøre, mand. Skulle der komme svej?